Tak for det. Til lykke, Hansen. Tak for det, Pedersen. De har jo nok skudt papegøjen. Ja. Papegøjen? Papegøjen? Nu skal I bare se. Nu skal I bare se. Papegøjen. Mappeham. Hele Danmarks fru Hansen. Ja. I kan tro, at lillemor skal komme til at spise vaskepulver af hånden. Hvor nær er du, Sivke? Kom. Kom, lille putte. Kom ned og se på vidunderet. Det er dig, der kommer herop. Nej, du misforstår mig. Det er dig, der kommer herned. Med det samme! Hvad siger du så? Hvad jeg siger? Jeg siger, det er mig, der har vundet den. Ja, det er det der, lille putte. Derfor skal du også have en tur på den. En turne ikke tale om. Den skal byttes til noget fornuftigt. Nå, skatten, det. Nå, det skatten, det. Nå, skatten, det. Jamen, så skal det her blad også uddeles gratis i hele kvarteret. Nu skal du se. Kan du se, hvor det ligner dig? Nej, det er dog det. Gå du hellere til bide, lille putte. Op i sofaen med dig, ikke? Så sådan. Mor, ja, sådan. Hvor hurtigt kan sådan en køre? Det vil vise sig. Er du der? Hva? Nej, vent lidt. Nu? Ja. Nej, jeg er kattet! Hjælp, jeg vil! Det går vel nok godt, hva'? Stop! Nej, jeg vil gøre det! Jeg vil! Er du vanvittig, men jeg vil! Og jeg så lov til at beholde scooteren? Nej, aldrig lille! Jeg vil! Nå, det vil du! Og jeg så stadigvæk ikke lov til at beholde scooteren? Det gør du ikke! Mor! Nej, ikke endnu! Så vil jeg også have lov til at ligge på sofaen, når det passer mig. Ja, selvfølgelig, Torbjørn. Og ryge i stuerne. Selvfølgelig. Og få en ekstra friaften om ugen. Selvfølgelig, Torbjørn. Uden at du spørger, hvor jeg skal hen. Ja, selvfølgelig. Det var godt. Sådan kan jeg lide dig, lille rig. Så skal du nok få lov at komme af. Og glem så ikke, vi skal have Det Kongelige Teater i aften. Nej, selvfølgelig. Hvad skal vi se? Trold kan tæmmes. Oh!